Hej alle sammen. Jeg skal til møde op med Frejas vuggestue, nemlig. Bare sådan noget, man ligesom er der sådan noget. De skal høre om, hvad I, altså, hvordan det går og sådan noget. Og så har jeg sat mit vækkeur, eller min mobil, og så er selvfølgelig gået ud for strøm. Så jeg har ikke så over mig, men ja, jeg er nødt til at skynde mig ud af døren nu. Så vi ses lige lidt. Lad os komme afsted. Så har vi været til det møde. Nu skal jeg blive lidt sådan, hende der, hvor man er sådan helt tør i halsen. Men jeg har kommet til at sove med åbent vindue i nat. Og det har bare været sindssygt køligt. Så tror jeg, at håber ikke, det er halsbetændelse, der er på vej. Men nu skal jeg op og tage bussen. Og så skal jeg lige ind til byen hurtigt. Lige fikse nogle ting og sådan noget. Ja, så det er egentlig bare det. Det er en stille og rolig dag i dag. Der er ikke noget stort på programmet. Det var egentlig det her møde, der var det største, selvom det var ikke noget videre vildt. Men ja, lad os komme ind til byen. Jeg er jo i gang med at lave den der, hvad hedder det, spillemaskine-agtigt der, men jeg venter stadig på at få skærmen. Men der er lige nogle, der er mange ting til selve lydtingen, altså også, jeg kan købe, og det gider ikke. Jeg gider ikke købe det over nettet, fordi jeg kan risikere, at der bare går 5 år, før jeg bare får den enkelte ting. Så jeg skal lige da se, hvad de koster og sådan noget. Jeg har aldrig været inde i den her. Og nu prøver jeg bare lige at gå derind, fordi den ligger lige her. Jeg aner ikke, hvad jeg kigger på. Jeg tror bare, jeg går ud herfra igen. Åh, mit hals. Så fik jeg da strøm på min telefon, og nu er på vej ned i Lidl for at få noget at spise. Så er der løn, hva'? Jeg er fandme løn. Jamen alt meget, altså de gav dem 5 kroner. Ja, vi skal ikke have sten. Vi går i Fakta, de har nogle, de 5 kroner dyrere, men så de er 5 gange bedre. Ikke godt, Mathilde? Jo. Vi skal ned og købe noget sodavand. Nej, og vi skal helst ikke de der unger, der er nede, dernede, de skal ikke kunne se, at det er mig, så de ikke begynder at gråbe efter os, hvad laver du? Så Mathias er nemlig ligesom at klæde mig ud, så man ikke kan se det. Man kan ikke se det mig nu, vel? Når du gør sådan noget, så kan du godt se det mig. Hvordan skal jeg køre sådan her? Ja, det kunne godt. Ja. Så kan du ikke se det mig? Ja. Skal bare det her slik? Er der privat? Ja, fuldstændig privat. Det er ikke unnecessary. Okay. Super. Så er det bare med nu. Det er fucker varmt, det er. Men vi har lige købt de der bokse, det der spicy bokse, der er varme. Det er faktisk ikke så meget. Ja, det er faktisk sindssygt dumt. Varm cola. Men det bliver bare frødret alligevel. Ja, varm cola. Den er perfekt, mand. Hold kæft, det er varm i dag. Nu tager vi på Pokémon-jagt. Vi har Tola klar. Nu skal vi fandme ud og fange Pokémons. Jo, det er lang tid siden. Ja, det er det. Jeg tror, det der koster 30 kroner. Ah, 25. Så er der provianter. Hvad siger du? Man kunne få popcorn med tranebær. Det lyder ulækkert. Vi lige kom ned i i mosen. Eller hvad hedder det her? Legepladsen nede i mosen. Og her sad der normalt rigtig mange mennesker. Men lige nu sidder der kun én over på en gynge og spiller Pokémon Go. Babyen kigger lige op.
Nå ja. Men jeg tror, at Pokémon Go er ikke længere en ting rigtigt. Så rip. Skal vi sætte os ned? Ja, lad os sætte os ned og spille det. Vi kan godt spille det. Det er nu virkelig, nu kom jeg lige i tanke om mig for, at det ikke er så fedt mere. Nu fucking lortepokémon, og jeg smidt to lures, og det eneste vi har fået, det er Rattata og Pidgey, mand. Og en Weedle. Og så en Slowpoke. Og hvad fanden var der mere? En Gloom. En Gloom, der faktisk var rimelig høj, den var 1100 CP, men... Ja. Altså, de har i hvert fald fundet ud af, hvordan man ødelægger et spil, der var... så meget hype om. Jeg tror, vi tager hjem igen. Jeg skal til møde i morgen tidligt, nemlig, så jeg sover her. Eller ikke i morgen tidligt, men jeg skal til møde i morgen, og det havde jeg ikke lige regnet med. Så vi skal... Fuck det lys, det der. Jeg filmer igen, når vi kommer op. Du har en rigtig mislykket Pokémon-jagt. Det var lort. Ja. Er det en god pizza, det mindste? Mm-hmm. Det er også lort. Er det også lort? Alt for meget dressing. Okay. Og nu skal vi ind i slikparadis, og så slutte dagen af godt, ikke? Mm-hmm. Med slik og tola. Det bliver så godt. Det bliver rigtig godt. Det ligger mig til at sove nu. Så ses vi i morgen. Vi skal se møde i morgen lige pludselig. Og jeg tror rimelig meget, at jeg er ved at være syg. Så det skal nok blive spændende. Utrolig fedt. Vi ses i morgen, ikke? Tak fordi I så med. Hej. Hey, yeah.